Altså det helt overordnede tema for parken, det er jo det her med forsamling. Og det var jo også det, som Folkehjem i sin tid blev stiftet for at være et sted, hvor man kunne forsamles. Så det er det, der er det allervigtigste ved pladsen her, at den kan. Men derudover så har den jo en masse historiske spor også. Udover at fodsporene jo snakker om det her med, at vi skal mødes og samles. Og et af de historiske spor, det er jo blandt andet den her tidslinje, som vi står ved. Ja, vi kan prøve lige at gå herop af. Kan du så ikke lige prøve at fortælle, hvad det, man kan se på den her tidslinje? Ja, altså en af de første, vi ser hernede, er jo i 1864, hvor vi havde det her nederlag til Tyskland, og ude i kanten ser vi så, hvordan Danmark faktisk blev skåret ret kraftigt ned. Og så går vi jo derop af med de forskellige vigtige begivenheder, hvor vi blandt andet har genforeningen heroppe i 1920, og så fortsætter det faktisk helt op til nutiden. Og det her, det er jo ikke et af de eneste historiske mindesmærker, som I har lavet her i parken. Hvad har I ellers af ting, som man skal lægge mærke til, hvis man besøger? Jamen, der er mange sjove detaljer, man kan gå på opdagelse efter. Blandt andet så har vi jo ude på bænkene forskellige citater. Blandt andet et citat fra, da H.P. Hansen holdt sin tale, men også helt frem til, altså fra 75-års jubilæet i 95, hvor dronning Margrethe var her. Så har vi herover nogle de gamle grænsesten, hvor man faktisk kan se, der står Preussen på den ene side, og så kongeriget Danmark på den anden side. Og det var jo simpelthen de oprindelige sten, som stod ved den gamle grænse, altså dengang Sønderjylland var tysk, så de stod jo nord herfor. Og stedet her, det er jo faktisk ikke første gang, at der er et grønt område her ude foran Folkehjem. Kan du ikke lige prøve at fortælle om det? Jo, vi har også arbejdet med, sådan, hvordan det var historisk set, fordi der var det jo en have, som lå i forbindelse med det her forsamlingshus. Og så blev det senere omdannet til en parkeringsplads, og det var ligesom der, hvor vi mødte pladsen. Så ville vi gerne gendanne det der grønne udtryk, som pladsen har. Og få den her omkransende grønne krans af træer rundt, så man også får skabt en intimitet på pladsen, så man føler sig ligesom omkranset af alt det grønne. Og så har vi jo faktisk også bakken herover, som er den historiske bakke, som blev egentlig gravet væk dengang, men så har vi reetableret det landskab, der var fra parken i sin tid. Så der er al god grund til at prøve at lægge et besøg her ned forbi. Her til sidst, hvad er det for en stemning, som du håber, at folk de oplever, når de kommer herned i parken? Jamen, først og fremmest, så vil vi jo gerne skabe det her mødested, ikke? Altså, hvor folk mødes og samles. Så det har været vigtigt for os, at der kom en masse funktioner, hvor man havde grund til at sidde her. Blandt andet legepladsen og forsamlingsbakken derovre. Så ja, det er vigtigt ikke, at et monument, man kan bruges.